lukker porten. Det er marmorbjergene i dag. Det er det pureste marmor. Det kan derovre. Forresten. Nu går det opad i 17 km. Det er godt, vi bliver bjergrytter. Fuld pull. Ikke mærke til det lækre marmorbadekar. If the rider is missing something in the blood, I just give it to them. Of course. Ciao. Det er bare mig, eller ser vi lidt gul? Jeg ser sort. Malja Jalla. Der er lys i lampen. En gestus til Tour de France. Gul lys i tunnelen. Toppen af marmor. Den kan se lys. Der er lys for enden af tunnelen. The last dance. Der er tunnelsyn. Det går lige at blive kølet lidt ned. Peter Belli. De er altså uden svedetrøje indtil. Med lidt piv på. Vest ikke så langt. Men stadig stejl. Toppen. Normale mennesker tæller i kalorier, men Prepsi han tæller i højdemeter. Ultimo tanta. The last dance. Is this the last dance? Hvor går det? Vi starter lige her rundt i svinget.
bedste restauranter i Lucca omegn. Klostergård Åen, I kender den. Deres tidligere hjemby, Ponte Mariano.